Vi er kommet til åraskiftet som kommer å være i midtelen Emme og Sona. Vi får skifte år om hver hukkboren fra manglende samtidig mellom Kine stedet fra, og hva kan gjøres vi etter. Og at rett hjemme har vi så finnes Trajen Onklet og Kristine Clemensen, som har fyrver limer og nevntene til Amnesty, og eisene bare har fingeren av pulsen om hukkboren til de unge og i førjen. Men det som jeg er jo ligesom politisk aktivist, altså det kan jeg mærke du også er på en måde, ikke? Hvad skal vi ligesom gøre herfra? Og jeg oplever, at hvis vi skal lægge en strategi, hvilket jo også er en af grundene til at vi er her i dag, og snakke om, okay, vi observerer, at der er nogle problemer, hvad skal vi så gøre? Så er det enormt vigtigt, at vi laver en meget nøjagtig analyse og diagnose af de problemer, ikke? Og siger, hvor ligger the issue? Og der kan jeg mærke på mig, at så snart vi begynder at snakke om østrogen og hormoner og naturlighed og biologi og evolution og sådan noget, så bliver jeg ked af det. Fordi så har vi allerede delt grupper op i to på en unuanceret måde, som jeg føler fjerner vores personlige handlekraft. Og vores personlige ret til at røre os rundt og være den, vi gerne vil være. Også selvom vi ved, det er svært nu, så måske den person, vi kunne håbe på at være i et andet samfund. Men at vi... Ja, altså, vi har øyelig stereotypisk holdning til Kina, og vi får ikke komme videre før vi finner det av, altså hva det er. Altså, den mentaliteten som de kvinner har, at hvis nu tar gramser på, så de vil ikke alle være til besvær. Altså, man vil si at, du vet, hva folk gjør du? De vindfølelsen her som er balløst og bindeklopp og whatever kan man gjøre. Altså, her er alltid at vi bare Kina røyna er mer fra at være så kinsbaseret. Altså, vi vil ikke ha idealene, og vi vil ikke ha at mævren skal være showmaver, og kvinnen skal være også anna. Men det er bare et lidt mere komplekst projekt, fordi at mænd har meget mere at tabe på at frasige sig maskulinitet, end kvinder har på at frasige sig femininitet. Fordi vi lever i et samfund, som prioriterer maskulinitet og styrke langt højere, end det prioriterer svaghed. Og det betyder jo også, at vi skal opprioritere femininitet. At vi skal sige til mænd at komme i kontakt med sine mere feminine sider, det er ikke et statustab, det er ikke et magttab. Og på den måde så er det jo linket til feminismen, at det handler om opprioritering af det at vise svaghed og at vise, at det er en vigtig del af at være et menneske, som jo vi har det samfund, som desværre, jeg er enig med Sune i, at vi desværre ikke værdsætter så meget. Du skal omgå fra badnagere og skola lære bøten hva samtidig er. De skal lære på en av veien at nøy er alltid et nøy. Jeg held at vi skulle slippe oss av i det som heter altså, Kins idealer, og at vi skulle ikke bølge oss som jeg var oppe i hva en jente og hva en dronker, og hva det som gjør hva. Og så selv det eisen til at lære at det ikke er ok å fære ut om nekker grenser, og at vite hva for grenser det er. Jeg tror, som jeg også sagde i oplægget, at det her med, hvordan vi taler om voldtægt efter det er sket, er sindssygt vigtigt. Jeg tror for eksempel, at joke om voldtægt og snakke om voldtægt henkastet som en metafor eller sådan noget, er ekstremt skadeligt. Så jeg vil sige, at hvis I skal tage noget med fra i dag, så er det ligesom at være den, når I hører nogen, der joker om voldtægt, eller trivialiserer voldtægt, eller taler om voldtægt som, at det ikke er alvorligt, så skal I være den, der siger, nej, det er alvorligt, jeg vil ikke være med til at joke om det her. Og det er hårdt at være den person, hvis alle sidder og griner og sådan noget. Men det er sindssygt vigtigt, at der er en, der siger, nej, ikke når jeg er her, så taler vi ikke sådan der. Og være den, der sådan ødelægger den gode stemning. Ikke om sex, det handler virkelig om magtudøvelse. Jeg synes, den magtudøvelse bunder i en følelse af magtesløshed. Og frustration og vrede. Og hvis vi kan gøre mennesker klogere på, hvor den kommer fra, den frustration. Altså lært dem at forstå og rumme deres egen frustration, vrede, mindre værfølelse, så tror jeg, at vi kan fjerne årsagen til, at samtykke ikke bliver respekteret i nogle tilfælde. Tak for det. Det var skønne spørgsmål.